Meddelelse til alle passagerer. Af sikkerhedsmæssige grunde og på grund af risiko for tyveri, må bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn. Efterladt bagage vil blive fjernet af myndighederne. Bagage og andre effekter, der ikke tilhører dem selv, må ikke medbringes på flyrejsen. En overtrædelse af dette kan bringe flysikkerheden i fare. Attention all passengers. This is a security announcement. For security reasons, and due to the risk of theft, SAS har altid udkaldt for resterende passagerrejsen til Aarhus ombord på SAS 349. Vi beder alle passagerer om at gå direkte til udgang A27.